Så er det snart påske, eller Bunny Day, og du kan allerede nu tage forskud på glæderne. Jeps, det er nu cirka et år siden, at mange af os sad hjemme i sofaen under lockdown og fik tiden til at gå med det nye Animal Crossing New Horizons til Switch. Påsken er lige om hjørnet, og det betyder, at den såkaldte Bunny Day i Animal Crossing-universet fører trop fra med den 4. april. Hvis du stadig hygger dig med din lille ø, jamen, så kan du faktisk allerede fra i dag begynde at lede efter kulørte æg, på trods af, at begivenheden først rigtig bliver skudt i gang næste søndag, hvor påskeharen, eller Zipper, som måske eller måske ikke er en halvskummel fyr i et kostyme, besøger din ø og bytter crafting-opskrifter for alle dine forskellige farvede æg. Bunny Day var det første sæsonbetonede event i spillet efter udgivelse, og sidste år må man sige, at det var mere til gene end til glæde, at man stort set fiskede æg op af vandet hver tredje gang, man egentlig skulle have fanget en fisk, i stedet for rent faktisk at kunne tilføje sin fisk til samlingen eller til videresalg. I år er der nok lidt flere, som allerede har styr på økonomien og samlingen på museet, så må ikke Zippers visit er lidt mere velset i denne her omgang. Nu vi snakker om Animal Crossing, så er det faktisk værd at nævne, at spillet sidste år var det tredje bedst sælgende spil på tværs af alle platforme, foruden Call of Duty Cold War og Call of Duty Modern Warfare, hvilket i sig selv er ret så imponerende, taget i betragtning af, at Call of Duty er en multiplatform-titel, og Animal Crossing er eksklusiv til Switch. Hvis du skulle være i tvivl om, hvordan begivenhederne kommer til at udfolde sig, jamen så foregik det på følgende måde sidste år. Zipper kigger forbi din ø, giver dig en crafting recipe og beder dig om at finde så mange æg, du nu engang kan, indtil han kommer på besøg igen og bytter dem til flere påskerelaterede opskrifter. Indtil da er det muligt at finde æg i træer, balloner, sten, jorden og ved at fiske. Alt imens der samles ind på livet løs, jamen så kan du også finde gør-det-selv-opskrifter ved at skyde balloner ned, finde flaskeposter, snakke med ens beboere og også bare ved at samle æg. Det virker måske stadig mystisk, at et så nuttet og simpelt spil er gået hen og blevet et af de mest populære spil i verden, og med sit begrænsede endgame stadig formår at fastholde interessen hos spillerbasen, men netop de gratis sæsonbetonede opdateringer og virkelighedens fortsatte coronarestriktioner har altså indtil nu stadig tilbudt den form for varmhjertet escapism, som folk i alle aldre sætter pris på. Tiden må vise, om populariteten kan fortsætte, nu hvor vi har ramt full circle, og spillet for første gang begynder at gentage sig selv. Men lad mig høre, om du stadig spiller Animal Crossing, eller om nostalgien presser sig på, nu hvor du bliver mindet om, at det er et år siden, at du sidst bandede og svoglede over kun at fange æg i vandet. Smid et like, hvis du ser med på YouTube, og indtil vi ses igen, jamen så hils din nyttede øboer for mig. Hej hej.